Jeg står her med Peder Svend Pedersen, som er medlem af en af foreningerne, der hedder Togklodsen, som udstiller her på museet. Og så vil jeg spørge, hvad går Togklodsen egentlig ud på? Togklodsen er en forening af, af modeltogsentusiaster, der godt kan lide at bygge deres tog i Lego-klodser. Vi bygger vores egen tog. Noget, der minder om Märklin og veterantog, eller bare tog, vi kender. Altså, det er... Jeg skal lige forstå, at når du siger Märklin, så er det, fordi det er producenten, der har lavet togene, eller? Ja, altså, Märklin har en lang historie for at lave modeltog. Altså, i Lego, der har vi ikke så meget modeltog, og vi har heller ikke de samme forudsætninger for at lave modeltog, fordi Lego er legetøj til børn, fortrinsvist. Men vi tager klodserne og kombinerer dem, som vi vil, og skaber noget. Og på samme måde med teknikken, der... Eller ikke på samme måde, men omkring teknikken er vi nødt til at være lidt små kreative for at få noget, der bryder ud over børnenes legesituation og også kan give sig til en udstilling. Altså, vi er her til modeljernbanetræf i Helsingør på Teknisk Museum, og vi er en klub blandt mange klubber, der udstiller her. Hvad er det for nogle klubber, der også er her? Det er jo så almindeligt jernbanemodeltog. Ja, almindeligt, men altså det vi kender som almindeligt, det må være H0. Men der er mange andre størrelser. Der er nogle tyske, har jeg set, og så er der altså nogle helt små og jamen, sådan alt muligt. Det er faktisk forskelligt. Det er nogle meget små tog, og ja, der er nogle kæmpe tyske nogen, så meget har jeg jo set. Ja. Man kan jo sige, at meget af det er specialiseret grupperne imellem. Så I har jo Lego. Vi har Lego, men vi har alligevel valgt at lave en forening, som altså for at være en del af fællesskabet omkring hvad hedder det, modeltogsfolk i Danmark, og for at kunne deltage til den årlige udstillingen, der hedder Modeltog for alle. Det skal jeg så også lige forstå, at det er sådan, at I faktisk er rundt på mange udstillinger, alle de her foreninger sammen. Ja, det er ideen med at have en union og et fællesskab omkring det. Det er, at vi går sammen. Altså, vi laver... En gang om året har vi et arrangement i Gammel Holte på Mariehøj, hvor vi udstiller sammen med 3-4 andre klubber, som vi kender blandt andet herfra og fra Modeltog for alle. Altså det, jeg synes jo, det er nogle store arrangementer, I har, ikke? Altså hvad skal jeg sige? Altså, der er en del foreninger, og det er et stort set op, og det er store baner, og det er faktisk også ved at blive rimelig populært, ikke? Jo, altså de sidste par år er der kommet en del til træf her på Teknisk Museum i Helsingør. Og det er meget positivt. Men det er en tilbage... vendende begivenhed, det er anden uge i september hvert år, og nogen i lokalområdet har åbenbart skrevet det bag ørerne, fordi de sidste to år, synes jeg, der har været godt med publikum. Hvor lang tid tager det at lave sådan en bane? Altså, det er jo kæmpestort. Jamen, det... Sådan noget med tid og antal klodser, det er noget meget svært noget at snakke om, men økonomi, det skal vi slet ikke ind på, når det drejer sig om det her. Men det tager noget tid.
Vi har jo bygget modulerne derhjemme, og det har vi muligvis brugt et års tid på, eller længere. Nej, der er blevet brugt et par... Brugt overvis. Der er blevet brugt noget tid på at samle klodserne ind, og så på at samle dem. Det tager ikke mange dage. Men vi har det pakket i dele, i moduler af forskellige art, og så kommer vi her, og så stiller vi det op. Altså, vi kommer dagen før, og vi har en dag til at stille det op på. Sådan er det hver gang. Men I er efterhånden også rutineret i det, og I kan stille det hurtigt op, eller? Ja. Jeg kan jo se, at du har jo måske lidt mere specialiseret i virkeligheden i forhold til modeljernbanen, tog. Altså, jeg kan jo se, at du har sporvogne, og hvad har du egentlig for noget? Altså, min bane er jo Københavns Sporveje, og så har jeg taget nogle udsnit af København og lavet en lille Lego-by ud af det. Jeg startede med at have et parti, som fra Strandvejskvarteret omkring Svanemøllen. Sådan nogle lidt klassiske, jeg ved ikke, men det er en gammeldags stil af hus, gult og lidt rødt i. Og så så blevet udvidet med to karrierer mere, husrækker, lad os bare begrænse det til det. Vi har et parti fra Amager, Sverigesgade, Kattesundet, hvor der er farver. En stribe med farver. Men det er ikke regnbuefarver, det er de farver, som er ved de huse, og det er farver, som har været brugt mere end 100 år tilbage i Danmark. Så det er gamle husfarver. Er der en grund til, at du specielt vælger de der huse, altså rækkehus? Hvad skal man kalde en andelsbolig for en? Jamen, nu kommer vi så til sådan noget 30'er-byggeri med en... Jeg er nede fra Sydhavnen i København, og der har jeg ladet mig inspirere af en karré der, og som jeg så har kogt ned til en husrække. Det har været for... det var simpelthen fordi, som jeg kender København, der er det noget med røde tegl. Masser af røde teglsten over det hele, og... Og der har vi i Lego haft det sådan omkring, ja, vi havde som udgangspunkt gul, blå og rød, hvid og sort. Inden for den sidste årrække er der kommet nye farver og nye farvemuligheder. Den sandfarvede, som jeg havde de andre huse i, det leger vi af gul tegl, og den røde tegl har vi ikke rigtig fundet ud af, hvad skulle være, men vi har nogle farver, der hedder, jeg kalder den clay, men jeg kalder den lerfarvet, men Lego kalder den et eller andet med nuka. Og så er der mørke orange, dark orange som tag. Nu snakker du jo meget om hvordan du laver den, og hvad farvevalget er, og sådan, men er der en speciel grund til, at du vælger de type huse, og kombinationen, og så med den der sporvogn? Er der en bestemt ordning? Nej, det er der ikke. Det er bare for at have noget København. Altså, du har haft tidligere andre ting på udstillingen. Hvordan er det for eksempel med den der sporvogn og historien omkring den? Det er jo, jeg bor jo ved Mozarts Plads. Det har været en af vendeknuderne for sporvognene. Jeg har...
den tid, jeg har boet i København, der har jeg været forbundet med den gamle Træers linje. Jeg er muligvis blevet til i Elmegade, og okay, det har noget at gøre med, hvor du er ligesom, hvor meget, hvor i København du kommer fra, og sådan, altså, ja. Jamen, det, jeg ved ikke, jeg byggede tidligere, havde jeg Slangerupbanen, som var sådan et eksempel på en privatbane, en Københavns privatbane. Sporvejene, jamen det er så den anden vej, det er et kommunalt foretagende. Vi har decideret en vej- og kloak-afdeling hos Københavns Kommune, som har tegnet sporvognen i 1911. Og så er den så sendt en tur til Scania i Jylland, hvor de så har lavet... har masse produceret den, eller ja, om du vil, man lavede de antal, man havde brug for på daværende tidspunkt. Og den gik så og hed hovedvognstype. Den har fulgt Københavns Sporvej indtil de bliver nedlagt i starten af 70'erne. Så den er blevet lappet sammen, restaureret og fornyet som hen ad vejen. Så de kunne se lidt forskellige ud. Jeg startede med at lave et S-tog i Lego. Det var det første, jeg byggede som sådan. Men så har vi også haft den udvikling, der havde heddet, at der var en gang, vi byggede legetog, som så lignede noget, altså som, hvor vi så kaldte dem, at det var noget fra virkeligheden. Så begyndte vi så at bygge, nærme os mere, at bygge en modeltog. Men der er stadigvæk et skridt længere til, at man laver et skalatog, hvor man sidder med tegningerne, og tingene skal være lige præcis der. Ja, det er lidt specialiseret, fordi det er jo netop Lego, og så skal man jo ligesom drible, fordi det er byggeklodser. Jeg arbejder meget med, at det skal give indtrykket af noget, og det får jeg også positiv respons fra nogle mennesker omkring, at de synes, at jeg rammer godt. Altså, det er jo illusion. Virkeligheden, sporvogn har jo 5 vinduer. Men det lykkedes mig at lave illusionen alligevel af, at det går, selvom jeg kun har 3 på. Og sådan er det med flere tingene. At den skal bare ramme udtrykket i nogle hovedlinjer. Det må jeg sige, det lykkes du meget godt med, synes jeg. Jo, hvorfor sporvej? Altså... Jamen, så havde jeg den der privatbanen, Slangerupbanen, og i forbindelse med Slangerupbanen, Lygten station, der var det jo spændende, at toget, det havde en endestation, det kom til en endepunkt, og ved siden af det endepunkt, der stod sporvejene, så folk, der kom op fra Nordsjælland, og den vej på, kunne lige hoppe over i en ekstra sporvogn, og så kunne de fise ind til... Det var en konsekvens af, at du kom fra et tog til en anden type tog. Ja. Vi kan også spole den længere tilbage endnu, at jeg byggede højbanen. Højbanen, ej, du har Nørrebro station, skulle du ikke tage at bygge Lygten? Jo, så byggede jeg Lygten, ikke? Så det, som jeg håber på, det er, at... at sporvognene en dag finder vej til Nørrebro station, at de kommer til at køre under Nørrebro station, og sådan, altså, så er tiden jo så givet, at Nørrebro station har fået en metro, og skal vi også bygge en metro, ikke?
Altså, det er uden ende, ikke? Til, ja. Men jeg er ikke ublu fra, at jeg kan blande tiderne sammen. Altså, noget fra det her århundrede og forrige århundrede kan godt passes. Altså, der kan godt både være metro og sporvogne. Hvor mange gange er I ude og lave udstillinger om året? Ja, det varierer. Nu ved jeg godt, det har været corona og så videre. Jeg har haft et par sløje år her, men jeg har selv været inde på, at vi har i hvert fald 3 udstillinger om året, og jeg kan også have 3 udstillinger oven i det, sådan, så jeg er nok ude 6 gange om året, mens andre tager det mere stille og roligt. Vi er en forening. Det væsentligste for vores forening, Togklodsen, det er at deltage i modeltog for alle, som DMJU de afholder en gang om året, og det næste arrangement, det bliver i Kolding, slutningen af marts, tror jeg det er. Vi er i Helsingør, og klubben er startet i Helsingør, og men vi har hele tiden haft ambitioner om, at vi gerne vil være en landsdækkende forening, og derfor er vores hårde nød stadigvæk at komme mere vest på, og men også at få folk fra vest og fra syd til at deltage her. Altså i dag har vi 10 medlemmer med til vores udstilling, og der er flere af dem, der kommer langvejs fra, så det er ved at lykkes, men vi håber også på at kunne få nogle gode spots over i Jylland og udstille med tiden.
Thank you.
Thank you.
feeling. It works. It works. Thank you.
We'll be right back.
We'll be right back.
calling. Oh. Thank you for playing, Mr. Dalton. I stand upon my desk to remind myself that we must constantly look at things in a different way. Very different. Fancy for yourself. Come on. Just when you think you know something, you have to look at it in another way. Even though it may seem silly or wrong, you must try. Thank you.
statues on fire of Joan of Arc. I watched sea beams glitter in the darkness in terror of the day. All those moments will be lost in time. Like tears in rain. Time to die. Thank you.
friend. You take the blueprint, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes.